Hej, i dag der vil jeg binde en lille nymfe, en kystnymfe til faktisk en tangeloppe, og det vil jeg så vise jer, hvordan man gør. Og til det, der skal vi bruge noget saltwater dubbing, noget gel red, og vi skal bruge noget polyjern, og så skal vi bruge lidt flash, og så sådan noget til rygskjold. Og det er faktisk det. Og så skal vi bruge en størrelse 8 nymfekrop. Og så starter vi lige med at putte line på, eller lidt bindtråd, så vi så binder hele vejen til bagenden af kroppen. Så starter vi med at putte lidt af det her polyjern på, som så skal være en lille hale, eller hvad man nu skal kalde det. Det er lidt op til en selv, hvor meget man vil bruge. Jeg foretrækker bare en lille smule. Sådan her. Ikke mere. Bare lige så den lige kan dække halen. Så binder vi næsten hele vejen ned over krogbøjningen på de her nymfekrog. Der er sådan nogle krogbøjninger. Så den kommer helt ned ved faktisk, så den buer hele vejen nedad. Så klipper jeg til, så den passer, som jeg gerne lige vil have halen. Så bagefter så tager jeg lidt flash. Det her det er sådan noget rainbow, det behøver det ikke være. Det skal bare det flash man lige synes og har. Så tager jeg sådan 3 strå her og klipper ind i en passende størrelse. Stadig af hvor stor jeg og sådan noget jeg vil have den. Så binder jeg det på, ligesom det andet. Sådan der. Så klipper jeg igen af til så langt som jeg nu synes det er flash det skal gå ud. Jeg kan godt lide at det går lidt ud over halen, starthalen, så jeg klipper den lidt ud før. Så skal vi have noget af det her dubbing på. Og der skal man sgu ikke engang rigtig bruge særlig meget. Man skal bare bruge en lille smule. Så tager jeg lidt af det. Og putter på tråden. Og så snører vi den bare rundt der. Det kan mange gange godt drille det her dubbing her. Skal vi bruge lidt mere. Og så snører man det bare rundt om tråden. Så. Når jeg så har puttet det på, jeg synes der skal på, jeg skal lidt mere på. Jeg må godt fylde lidt, sådan så den ikke bliver helt lille og tynd. Sådan der. Så tager jeg noget af sådan noget her rygskjolds ting. Så klipper jeg lige en passende størrelse. Lidt der. Så klipper jeg det. Sådan der. Så skal jeg lige have det. Så lægger man det bare ovenpå, og så putter du bare tråden rundt om det.
Og hvis man så synes, så kan man putte 2 røgsyre på, for at det bliver lidt tykkere. Det er det, jeg synes ser godt ud. Ja. Sådan der. Så putter vi det på præcis på samme måde. Starter faktisk bare med at pinde rundt om sådan der, og så kører du ellers bare ned. Sådan der. Sådan. Så har vi faktisk bundet en lille tanglokke. Og så let kan det gøres. Du er velkommen til at se nogle af alle mine andre videoer. Det bliver jeg meget glad for. Og du kan endelig skrive, hvis der er noget, du synes, jeg kan gøre bedre. Eller noget som nogle rettelser. Så er du velkommen til at skrive på mine videoer. Og så giv mig tips og gode råd til det. Det kunne være dejligt. Så vi skal bare lige have lidt lim på her. Sådan der. Det var så sådan, den kom til at se ud. Jeg vil lige prøve at vise den. Den kommer til at se sådan her ud. Så skal den bare over hen og tørre. Så, tak fordi I så min video. I er velkommen til at se nogle flere videoer. Ja, vi ses.